Den 22. og den 24. september holder vi blanderdag på KBH Syd. Den 22. på Hvidovre og den 24. hvis du går på Amager Strand. Det er skolens største event, og det betyder, at al din undervisning er ryddet den dag, så du til gengæld kan deltage i nogle spændende workshops. Der kommer en masse spændende gæster, som vil give deres bud på, hvordan man kan sætte sit aftryk på verden, og komme og hjælpe os med, hvordan vi kan sætte aftryk på verden. Vi skal dyrke fællesskabet, og vi skal bruge vores stemme. Det kan være rap eller poesi, det kan være at skrive et læserbrev eller engagere sig i klimakampen. Måske du har lyst til at være med til at arrangere en fodboldkamp, eller en café, eller bidrage til skolebladet. Det bliver en dag fuld af inspiration til, hvordan man kan blande sig i verden. Og samtidig vil gerne invitere jer til at sætte jeres præg på de fællesskaber, I er del af. Vi skal øve os i klassen og på skolen og i verden. Det bliver en vild fed dag.